others. Prototype commanders in the emerging field of psychic warfare. I was the favorite. I gave them what they wanted. I gave them blood. They say the synchronicity with my mother made me homicidal. He was the first prototype. His enhanced reflexes made him an unstoppable killer. When my brother found me, he put a bullet in my head, but our psychic link never broke. Like a curse, bound by blood. Peter? Jeg skal gå længere lidt. Læg fra skærmen. Jeg har også en god afstand. Hej, Alma! Det så ud som om det gjorde ondt i hånden, det der. I fængsel. Styrer vi de onde guys nu? Peter, tryk lige options, og så game options, eller game settings, og så sæt subtitles til. Thank you. Okay. Du er ham den syge der. Jeg tror vi... Du var blevet... Du havde, de havde sagt, du havde myrdet mig, men det havde du så tydeligvis ikke. Hvad er dødt her? Gør det, gør det, gør det! Du skal gøre et eller andet! Spændt. Let me go! No! Nu kommer det bare. Du skal den vej, så vi ses på den anden side.
Og så kommer jeg bare ud af dem, hvor er det klamt. Christ, you didn't hurt yourself, did you? Hey, sound off over there. Ah, shit, it's him! Did you hear me? Get down here, he's loose! Forget it, he's not getting out of here! Hvorfor kan jeg ikke hoppe over her? Jeg skal have et eller andet, jeg skal åbne op. Ja. Det er nok mig, der skal have et eller andet, så... Nej, bare rolig, jeg kan alt. Nå, hvad står der? Hvorfor kan jeg ikke hoppe over her? Hvordan kommer jeg over? Tror du ikke, du skal en anden vej? Nej. Jeg kan ikke. Nå, og så... det er åndssvagt, man skulle det. Hej, Axel. Jamen ham, der står derinde. Står der ikke egentlig? Hvad skete der? Nej, jeg vil ikke mere! Jeg vil ikke mere! Lige da jeg åbnede, så kom Alma ind på den anden side af vinduet. Jeg vil ikke mere. Hvad laver ham her? Oh, fuck, jeg fik et chok. Where is he? Hov. Hov, undskyld, jeg skød dig i hovedet. Jeg kan sætte det hele i slow-mode. Ja, sagde det. ETA, 2 minutes. All squads prepare for receiving and integration of new support units. Shit happens. Kan jeg samle noget af det der? Nej. It's taken those assholes so long. Who cares? Brug ham, og så skyd med ham. Jeg satte det i slow motion. Gør det så også i slow motion for dig? Ja. Hvad er det for noget? Det er noget, jeg kan. Ha! How quickly it all returns to you. Hey, Axel, vel lige. Jeg tør ikke at gå derind. Åh, det var mig selv. Det var mig selv, der gjorde det. Jeg tænkte bare, hvad sker der? Deuces on the board. Deuces. Ah shit, he's loose! Yes? I'm here, dipshit! Try the counter! Take it from the fight. Have a bridge. Ja, måske. Har du det hele sjovt uden mig, eller hvad sker der? Jeg er lidt skadet. He got me. Stay back. Jeg tager dem, bare roligt. All alone here. Bare skyd dem nogle gange, Axel. Ej, Axel. Axel? Ja, det er meget uhyggelig musik. Ah! Nej! Vi vil ikke snakke! Jeg tror, du skal gøre noget med ham der. Jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Det er ikke. Take care with your flashlight. It will give you away. Jeg skal nok tage dem. Bare roligt. Prøv at se, vi gør sådan her. Nej, nej, tag det stille. Okay. Ja. Nej, du skulle bare have, Axel. Det var sådan lidt stealth. Du kunne have sådan nakket den ene. Bare det der med stealth der. Oh,
slow motion. Det var et fedt slow motion sted, jeg tog det, hva'? Kom, jeg kan ikke skyde igen. Target below. Jeg løber op og leger med ham, bare roligt. Sådan. Rank up. Slow mo. Hvor er du, Peter? Vi skal vel her igennem. Tænker jeg. Det er fedt challenge. Okay, lad os prøve at se, om vi kan klare noget sneaky. Okay, jeg kan vælge mellem flanks. Kom, tak. Den er locked her. Der er meget blod herinde. Er det blod? Great! Jeg bliver ved med at tro, at jeg hele tiden skal gøre det der. Jeg skal lige lære styresystemerne, det er fucked up. Ja, det er den virkelig. Jeg tror, Alma har været her. Kræftet med lup. Hvad var det der, der lå derinde, baby? Hvad sker der? Okay. Ikke noget. Det var bare... Jeg løb tør for energi. Jeg forstår slet ikke, hvad der skete. Jeg ved ikke, hvad fanden det gør, det der. Ved det heller ikke. Nu er herover. Undskyld, jeg sprang din mand i luften. Der er masser af dem. Okay, du er bare sådan en psycho. Command, this is Yankee 4-1. Holding position in mess hall. If he comes through here, we'll tag. Lad mig gætte. Vi skal igennem der. Hvis jeg laver sådan en specialangreb, når du gør det der, hvordan gør du det egentlig? Det er noget, jeg kalder slow motion. Jeg gemmer mig lige over hos dig, ikke? Covering rear. Tag den næste mand, der kommer så. Han er din. Get eyes on the target. We gotta hop the target. Jeg satte lige slow motion på for din skyld. Tak. Down, down.
Åh, oh, bang mand! Jeg vil lede med, at vi bliver ked af det, hvis jeg fik en granat i hovedet. I've been hit! Need reinforcements! Hvad er det for noget, vi gør? Et eller andet? Vi får 1000 point eller sådan noget, når vi tager de der lige, som Alma har slået ihjel. Jeg løber ind og leger med dem, Peter. Du skal ikke tage dig af mig, vel? Oh, der var noget ammunition hernede. Nej, der var ammunition hernede, jeg lige skal have. Men Peter, det her må nok også være slut på dem, denne episode. Tusind tak til alle, der har set med. Håber virkelig, I kan lide det her. Vi morer os og bliver fucking skræmt for livet og videre sands. Men ja, ses i næste episode. Hej hej!